Det kan jeg helst ikke udtale mig om, for jeg ved det faktisk ikke, for at være helt ærlig. Jeg synes ikke, den ser ret mat ud, eller også er jeg bare vendt mig til en mat skærm. Pænt goddag, YouTube. Brian her. Jeg er i gang med at lave et armbånd. Og det er faktisk meningen, I skulle have fulgt med i det fra starten af, men jeg var simpelthen ikke i jeg var så meget i tvivl om, hvordan delen det her det skulle gøres. Det kan I så godt sige, som det er. Og nu er vi her. Fedt. Godt. Jeg skulle se, om det kunne lade sig gøre. Man er nødt til at teste, før man bare smider det op, og så siger, hey, prøv at se her, hvad jeg kan. Og så kan man ikke, for jeg har bare lidt ligesom sidste gang, hvor jeg stod og glodede i en halv time, og målt og glodede, og kiggede over på min datter, generede min datter, og glodede noget mere herover. Det har I måske ikke set, fordi der var så meget bøvl med det lyd, men jeg forsøger virkelig at fjerne det lyd. Støj. Der var statisk støj. En masse. Og hvor det kom fra, det startede over i værkstedet. Jeg ved ikke, hvordan det er kommet. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra, og hvorfor det er der. Men jeg vil gøre, hvad jeg kan for at redigere det ud, så I kan få at se, hvad det er, jeg snakker om. Fordi det var faktisk en lidt skæv dag, vi havde i går. Tilbage til studiet. Eller tilbage til mig. Og flytter videre, så timelapper vi det herfra. Værsgo. Der er lige en enkelt knude, I går glip af, det er godt nok ked af, fordi, at jeg lige skulle, og så var der, og så skete der, og hallo. Sådan går det tit. Så jeg er kommet dertil, hvor jeg sådan set skal løfte armbåndet af, og så skal jeg prøve at se, om jeg kan manipulere det her rundt i en fornuftig form, retning, et eller andet. Men jeg håber på, at jeg kan få den gule her gemt herinde et eller andet sted. Jeg har den her knude her, om jeg også skal døje med. Det er selvfølgelig med puls, men man kunne måske gøre sådan her, lægge den lidt baglæns. Og kigger lige på det, og I følger selvfølgelig bare med. Okay, det er dem ret dingle, whack, sagde Rem, da han hoppede på stoppen. Jeg står og er ved at arbejde med et armbånd, og jeg har konstateret, det går ikke som planlagt. Jeg kan egentlig godt lide det der, og jeg kan egentlig godt lide det der udtrykker. Men det går ikke som planlagt. Det er sådan lidt bøvet. Det er mega stiv, og det er fint nok. Jeg har en pervers tankegang i dag. Sorry. Og det er alt sammen godt nok, men det her, det er ikke så godt. At de her to, de er helt heroppe, og du skal tige stille. At de her to, de er helt heroppe, det er ikke så godt. De skulle have været indenunder, bagved og om. Og så det, at der er fire snore her i, fordi jeg har vendt den om og kørt den rundt. Det kan jo... Brian, han kan ikke rigtig finde ud af det. Altså ikke fordi jeg ikke kan finde ud af at lave den her, men jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg egentlig er vild med den her. Og så bimler og bamler det bare i lommen. Kan I huske, at jeg snakkede om, at der ikke var bimlet eller bamlet i lommen i et stykke tid nu? Det har du så igen nu. Det er bare rigtig, rigtig fint. Det er faktisk en, jeg snakker med i dag. Og mødtes med i dag, og som også er YouTuber. Yep. Han har lige liket et eller andet, som jeg smiser ind i en skrift til ham. Og derudover så har vi en anden der. Helt vildt der. Ja. Det må skis med wind. Det må skis med wind, og det må også wind. Og det var bare træls. 10 stille. Så, vi er tilbage efter en gang bimlen og bamlen på telefonen. Nu står jeg faktisk lidt overvejen, man kan eventuelt trække den baglæns. På en zippet burde jeg nok gøre ligesom herovre. Men det gør man ikke bare lige sådan her. Jeg synes, vi havde nogle rigtig gode ting kørende. Jeg er helt vild med. Jeg synes, det er et fedt mønster. Det er fedt. Og det her, det giver noget fleksibilitet. Jeg har sådan set også på den anden række der. Det sidder i hvert fald ikke stramt til. Men det der for eksempel, det skal ikke være. Og det er fordi, jeg har ladet snorene gå to gange rundt, og der er ikke rigtig den der lykke, som der er her. Det er måske egentlig opfedt nok, hvis der ikke er den der. Det synes jeg også er lidt cool. Men ulempen er bare, at de her snore herude, de er for kort! Det er noget LORT! Nu bander væk fra min station, jeg ved godt, kanal og alt muligt andet. Men man bliver bare lidt frustreret en gang. Man bliver lidt frustreret. Bare lige lidt der. Det ser lidt øv ud, at den skal have sådan en stor knoldting siden der, ikke? Det synes jeg er lidt øv. Den her op, den er registreret, men ikke rigtigt. Den er også fin nok. Men den her gang, den her pakket den her ind i, det synes jeg er lidt fedt. Sidder derinde bagved. Ja, sidder den bagved. Lige derinde. Og sidder og gemmer sig og putter sig rigtig fint op. Ja, der kan I selvfølgelig først se nu, hvad vi har den derovre. Det her er sådan lidt irriteret over. Resultatet er så tæt på at blive godt, men det bliver det så ikke alligevel. Jeg føler mig langt fra i sidste ende alligevel så. Men jeg er faktisk godt, jeg synes det er fedt. Det bliver lige en squeeze bredere end det der. Og lidt mere handy-mandy. Mandy. Det kan godt være, jeg skal prøve at se, om jeg kan færdiggøre det. Det kunne være lidt cool. Nå, til side med det. Puh, Brian. Jeg tager lige en kop kaffe, hvilket jeg aldrig drikker, så den tager jeg lige. Sådan der. Jeg er lige straks tilbage. Rådbord, det ikke meningen, jeg skulle sige det, for det har jeg lige gjort, og jeg har lige ryddet op, og det nåede jeg slet ikke at se, fordi jeg var bare så effektiv hurtigt. Der var den sidste genstand. Åh, en sidste genstand mere. Åh, nej, fordi det her, det er faktisk mit armbånd. Jeg har forsøgt at redde det. Går det op, så laver det fuldstændig om. Jeg tager det helt fra bunden af og starter forfra. Men jeg synes nemlig, det er lidt fedt, fordi det er lidt bredere end det der, for eksempel. Men det her, det skal nok være et one thing only, og resten, de skal være med to strenge. En lykke, og så det der.
Så må vi se, om mit overlever fremtidens plan. Så må vi se, om det bliver sene, eller om det går i stykker inden for de næste 4-5 dage, eller det er nemlig meget stort der. Hold op. Det var slet ikke meningen, skulle være så stort. Nå, det er da en stor fejl, det her. Men igen, jeg havde et andet, det var lige så stort. Ligesom om de her armbånds her, de skal bare være store. Jeg skal have fundet ud af, hvordan jeg køber dem ind til den rigtige størrelse, så der ikke er nogen tvivl om, hvad størrelse jeg skal have, hvad størrelse jeg skal bruge for den her. Den synes jeg faktisk er rigtig god. Og så passer den til mit ur. Så vi er ved at have en... Vi er da vist ved at have en samling. Men det der, det er altså ikke noget, der skal være standard. Standarden, det bliver de her tre farver her. Dusch, dusch og dusch. Da-da-da-da-da-da! Hoj! Jeg var hurtigt til at fange. Hallo til YouTuber, velkommen til. Jeg er tilbage i office. Office. Den tager vi sgu lige op der. Bups. Bup, bups. Det kører. Prøv lige se, jeg lige har små søde yeti. Prøv at se, hvor søde de er. De er så søde. De er fine søde. Der er sådan nogle store yeti her på den side. Prøv at se, hvor søde de er. Prøv at se, hvor søde de er.